Jeg vil sige noget om potensregneregler. En potens er jo defineret som et tal a opløftet i en eksponent m. For eksempel a i tredje, det er a gange a gange a, altså a ganget med sig selv tre gange. Så den første af potensregnereglerne følger meget logisk af den definition på, hvad en potens er. Så når man ganger a med sig selv m gange, og man ganger det samme tal a med sig selv n gange, og så derefter ganger de to potenser sammen, ja, så har vi jo ganget a med sig selv m plus n gange. Så potensregneregel 1 er meget logisk, og de næste fire potensregneregler, de følger på samme vis af definitionen på, hvad en potens er. Vi vil imidlertid også gerne kunne bruge andre tal end de hele positive tal på eksponentens plads her. Så vi vil altså gerne kunne på m og n's pladser indsætte negative tal for eksempel, eller brøktal, eller i det hele taget et vilkårligt reelt tal. Så det vi gerne vil, det er, at vi vil udvide potensbegrebet. Og den første udvidelse, den har vi allerede set på her med regneregel nummer 6. Hvad skal det betyde, at opløfte et tal i 0. potens. Altså a opløftet i 0. a gange med sig selv 0 gange, det giver jo ikke nogen mening, men det viser sig, at hvis vi definerer a i 0. til at være 1, ja, så vil vores potensregneregler heroppe stadigvæk gælde i det udvidede potensbegreb. Og nu vil vi udvide endnu en tak, nemlig at se på, hvad skal det betyde, at opløfte et tal til et negativ potens, til en negativ potens, a opløftet i minus n'te. Og det er regneregel 7 her. Ja, så nu vil jeg prøve at forklare eller begrunde, hvorfor regneregel 7 er logisk. Lad os se på et eksempel, hvor n er lig med 3. Og så skal vi altså kigge på, hvad skal det betyde, at a bliver opløftet til potensen minus 3. A gange med sig selv minus 3 gange, det giver jo ikke nogen mening, så vi må se på det på en anden måde. Og det vi kunne gøre først, det var at sige, okay, a i minus 3, ved ikke rigtigt, hvad det er for en størrelse endnu, men hvis jeg ganger det med a opløftet i 3 og udnytter regneregel nummer 1 for potenser her, ja, så har jeg jo det samme grundtal, så skal jeg bare lægge eksponenterne sammen, minus 3. Plus 3, det giver 0, så har jeg altså a i 0, og det giver jo 1 ifølge regneregel nummer 6. Så nu ved jeg altså, at a i minus 3 gange med a i 3, det giver 1. Og hvis jeg så gerne vil finde ud af, hvad a i minus 3 så er, ja, så kan jeg jo dividere på begge sider af denne her ligning, kan vi opfatte det som, med a i 3. Og så får vi altså, at a i minus 3 er lige med 1 divideret med a i 3. Så her har vi altså set, at hvis vi gerne vil have, at vores potensregneregler skal gælde også for negative eksponenter, ja, så vil det være smart at definere a i minus 3 til at være 1 divideret med a i 3. Eller helt generelt, a opløftet til minus n skal defineres til at være 1 divideret med a i n'te. Og her er vi nødt til at forudsætte, at grundtallet a ikke er 0, så vi ikke kommer til at dividere med 0.